Gider du tage en kamera og lave nogle billeder af ham også? Du skal bare tage en kamera. Du har ikke roligt med det. Ja, lige løft det kamera. Jeg tager ikke billeder. Ej, jeg skal også have. Kan vi gøre det for mig? Nå, det er mere. Kan jeg godt begynde? Ja. Og så har jeg det. Det er godt, det er bedre, kan jeg ikke? Ej, hvor er det pigger! Ej! Det smager så godt! Det er ikke værd, at hun siger. Det er blevet en ny start på Facebook, det der, eller? Ja, det tror jeg også, det gør. Det er synd, at vi tager billeder af mig, når jeg er så grise. Jo. Ja. Så, jeg tror det. Smager godt, det går med blæk. Det smager godt. Agnus. Kan du mere spille? Are you Julika. Og så fyser det. Se, Rikke, er det ikke det, ja. Fordi du gør det jo ikke for mig. Jo, jeg kunne godt have gjort. Ja, ja, så længe det ikke er der, så er det så meget, der gør. Sokkerne også. Ja. Det er en god lav kæmme overfor. Du skal fise den. Nå, han er også. Nå, han er altså den bedste. Han skal lige op til igen med fødselskonkursen. Ja. Så er du her toalettet fri til varet. Hvad? Ja, det er... Nej, jeg skal lige på toalett først. Vi skal lige have nogen. Det bliver lige klar over her. Han må ikke spise her nu. Jamen, vi må. Han blev for tyk. Nej, det er jeg også. Vi sidder først i morgen. Det er her, Peter. Ja, en lille søg. Hvad er det for en rolig dag? Nede til jer. Arbejde. Ja. Ja. Hej. Åh, det er så god, det er lavkæver. Ja, den gør så. Åh, det er så god. Den smager garanteret også rigtig godt. Skal du ikke have mere? Markus ikke have mere? Wow! Skal du ikke have mere? Hvor er du dygtig? Ja, hvor er du dygtig? Det er hans første stykke lavkage, han spiser på sig selv. Ingen lavkage. Og så lige over et frisk håndklæde. Markus, skal du ikke have mere? Skal vi lige have tørt fingre? Ja, det er det. Det er overlagt til børn, så er der også... Ja. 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 Ja.